Hej alle sammen, og velkommen til mit fede skodkøkken, mini edition kan man vel sige, fordi vi skal ikke lave noget helt vildt besværligt i dag. Vi skal, øjeblik, jeg lukker lige døren. I dag der skal vi jo sådan set, som jeg har talt om i et stykke tid nu, vi skal lave Emma Chamberlains legendariske iced almond milk latte. Ja, det er så sådan, vi taler engelsk her på matriklen, ikke? Og I ved naturligvis højst sandsynligt ikke, hvem Emma Chamberlain er, men hun er en utrolig gigantisk populær YouTuber, som der nu bor i LA. Og hendes trademark er denne her kaffe. Så det handler altså ikke om, at jeg ikke ved, hvordan man kan lave en iskaffe bedre, eller med andre ingredienser, eller et eller andet. Jeg kan sikkert ikke engang lide denne her. Men vi skal lave den, fordi vi skal ligesom følge med. Og jeg regner med, at det måske kan give mig nogle sådan gratis views. Og vi har brug for views på vores videoer, fordi vi skal jo ligesom... Vi skal ligesom kunne konkurrere med de unge og smukke, selvom vi er tykke og jævne. Så ja, jeg bruger nogle små beskidte tricks, måske. Men hvad, hvis nu er nogle af jer derude kan lide kaffen, så kommer det jo ikke dårligt igen. Og I kan jo altid ændre på de ting, vi bruger. Men bare så I ved det, jeg bruger de her ting, fordi det er de ting, Emma bruger. Det eneste... Der er problemet, det er, at jeg har ikke kunnet skaffe de rigtige ingredienser, fordi hun jo bor derovre. For eksempel så bruger hun en coconut creamer, der hedder Nut Pots, og jeg har forsøgt at få dem at gå på Amazon og få dem til Danmark, men de lærer hver mæk hertil, så det lykkes ikke for mig. Så jeg måtte på Helsam, eller hvad fanden den hedder, og købe noget coconut creamer, og det er så uden... vanilje i, som der jo ellers skulle være. Og selvfølgelig kan man heller ikke få den rigtige mandelmælk med vanilje. I hvert fald ikke i Irma, som jeg var inde for at finde den. Så jeg måtte bruge denne her. Og det er sådan, ja. Så der kommer til at mangle noget vaniljesmag. Så det må jeg tilføje med lidt vanilje. I don't know. Altså det prøver vi bare, ikke? Jeg ved ikke, altså fordi jeg vil jo gerne kunne vise jer, hvordan jeg laver den. Så jeg skal ligesom, ja... Jeg må ligesom prøve at stille kameraet et andet sted, så jeg vender tilbage lige om et øjeblik, ikke? Og i øvrigt, prøv at se, jeg har min Bitterfisse t-shirt på i dag, og jeg synes, I skal gå ind og købe dem. Jeg linker ned under til, hvor man kan købe mit Bitterfisse merchandise, eller tyk og jævn merchandise, eller mit fede skoldkøkken merchandise. Der kommer link ned under. I har jo lige fået penge sikkert, så jeg føler bare, I skal gå over og gøre det. Så ja, men nu kommer jeg lige over... så I kan se, hvordan vi laver kaffen. Okay, så I kan muligvis ikke se det helt, men det må være godt nok, så længe vi ikke har det ordentlige udstyr. Skal vi ikke sige det? Så vi tager altså vores mason jar her, som der jo er helt det ægte, jeg har bestilt til lejligheden. Ja, skal ikke komme her og sige, at jeg ikke gør noget ud af tingene. Så propper vi isterninger i. Og nu håber jeg, at der er nok i dag, fordi vi lavede jo en prøveversion i går, og det gik jo ikke så godt. Men nu kommer lidt flere i dag. Sådan, isterninger i. Så tager jeg en af mine kaffer i dag, der tager jeg den her. Altså, det, jeg vil egentlig tænke, at den bedste kaffe vil være den med vaniljesmag, man kan få inde på Nespresso. Men nu bruger vi lige denne her, og vi trykker, så det bliver Nespresso. Så kommer det altså lige til at larme øjeblik. Okay, den står lige og varmer op, ikke? Så vi står bare her og hænger ud. Så sidder jeg bare lige her et øjeblik. Så kan I jo altid kigge med. Så. Okay, så der sker ikke noget. Sådan. Og I kan se, hvordan det lever. Og smelter helt lortet sikkert, ikke? Sådan. Så tager vi den af. Og det vi så gør, det er, at vi lige ryster mælken her. Åbner den. Og hælder i.
Når vi så har hældt her op til, så tager vi noget af creameren her. Det er fandme klart, altså. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan lide det. Og hælder i. Fy for helvede. Altså, jeg tager så en lille smule vanilje, fordi... Og det har vi jo ikke kunne få noget af. Altså, jeg ved ikke, om vi kan bruge det her vanilje, vel? Men... Sådan der. Og så drejer vi rundt. Sådan her. Så har vi simpelthen en Emma Chamberlain legendarisk manden ice glatte ting. Så er det meningen, at vi skulle bruge nogle sugerør. Jeg har været ude i dag for at købe nogle genanvendelige sugerør, men det har de bare ikke, hverken i kop og kande eller istenkrammeren eller noget. Og vi, vi har fundet ud af, at vi ikke vil bruge de her plastiknogen. De er dårlige for miljøet, så... Dem smider vi af helvedes til, og så tager vi bare et sip. Ja. Så. I kommer lige op på hylden igen. Så er I tilbage på hylden, og vi står her. Altså, den ser jo dejlig ud, det er jo ikke det. Men. Jeg vil sige, at Emma Chamberlain... Hun godt må holde sin moderne LA-kaffe for sig selv, fordi... Det er ikke noget for mig. Altså, den smager okay, vil jeg sige. Og hvis man er en, der godt vil undgå altså dairy, mælkeprodukter, så er den jo fin. Personligt, så er jeg jo ikke lige den type. Men altså, den er jo ikke dårlig. Det er den ikke. Den er faktisk ikke dårlig. Og jeg kommer da også til, tror jeg, at bruge resten af mandmælken og det der coconut cream til sådan en kaffe her. Uden at jeg skal brokke mig over det. Og så er den jo altså... Altså jeg tænker, hvis man sad en varm sommerdag, og altså man kan sige, at LA er vejret jo bare lidt bedre, end det er her lige nu, hvor det bare styrt pis regner, og det er rimelig koldt. Hvis jeg nu sad over i LA med nogle smarte solbriller, og skulle se trendy ud, og leve sådan et liv, som andre misunder, fordi der er jo ikke nogen, der misunder mit liv, altså, så kunne det da godt være, at det her kunne være en god kompagnon. Ja, men og så alligevel ikke. Jeg tænker, hvis jeg propper lidt rørsukker i, eller ja, så er den nok lidt bedre. Men jeg vil vel give den 3 stjerner ud af måske 2,5 ud af 5. Men ja, nu har vi i hvert fald lavet Emma Chamberlain kaffen, og jeg må lave et eller andet totalt god overskrift med Emma Chamberlain Legendary Coffee Danish Mom Edition-agtig. Og så håber vi, at vi får en masse klik, fordi hende Emma Chamberlain, hun har 4 millioner følgere, og det lyder måske ikke så meget for en amerikaner, fordi der er mange, der har flere, men det der er særligt med hende, det er, at hun har groet de her antal følgere på et år, og det stiger, altså hun stiger så hurtigt. Selv jeg, som jeg kunne jo fandme være hendes mor, jeg er helt sådan betaget af at se hendes video, eller det vejer, fordi nu hun flyttet til LA, og nu hun bare blevet sådan en ung teenager med for meget succes. Altså det siger sig selv, hvordan de så bliver. Til gengæld, det sjove er, at hun har en far, der så bor i San Francisco. Han er maler, og han laver også YouTube, og han er så hyggelig. Så nu er jeg faktisk begyndt at følge ham i stedet for. Altså, og jeg sidder jo og drømmer mig væk, fordi ja, det er bare normalt for en far derovre at have en YouTube-kanal, hvor altså er her, der er jeg bare underlig, fordi jeg har en YouTube-kanal. Så måske jeg skulle flytte til San Francisco og
opsøge ham her, faren, og så kunne vi blive YouTube-venner, eller hvad ved jeg. Jeg var i Irma for at købe mandmælken. Jeg tror også, man kan få den i Kvickly. Det er jo så ikke den helt rigtige, fordi der ikke er vanilje i. Jeg ved ikke, om man kan få andre slags andre steder. Med hensyn til Irma, så er det jo ikke et sted, jeg går ind særlig tit. Jeg vil så sige, at da jeg alligevel lige var der, så var jeg lige inde og købe deres legendariske bernæse med hjem, fordi den er fantastisk. Men jeg kunne ikke få almindelig fucking sødmælk derinde. Altså, jeg kunne få økosødmælk, og jeg har det sådan, jeg skal ikke have økosødmælk, for jeg kan ikke lide økologisk mælk. Jeg hader økologisk mælk, og nu ved I jo, jeg prøver på at være lidt miljøbevidst, og det er derfor, der ligger sugerør på gulvet, der skal smides ud, og hvad ved jeg. Men jeg kan bare ikke, altså miljøbevidst, altså jeg kan bare ikke lide det sødmælk. Altså der, jeg føler, det er klumpet, og det er klamt, og jeg er ligeglad, at man kan ryste, og så bliver det bedre. Jeg vil ikke have det. Og når man ikke kan få en almindelig skide sød mælk i Irma, så er det bare for snobbet til mig. Og så var jeg den, der skred med mine to bernæssauce og mandmælk, altså. Men jeg går ikke derind igen, desværre, ja. Så sådan noget, det gider sgu ikke. Skål. Så gik jeg jo i Fakta for at få min mælk. Og så kan I måske se, hvad jeg har købt i baghånden. Fordi i går, så ved I, hvorfor jeg griner af det her med møllehjul. Hvis ikke du ved, hvad jeg taler om, så gå og se min video fra i går. Jeg kan linke den nede under, hvis det er. Det er den, der handler om min frisørtur. Og ja, så nu har jeg også møllehjul til en tier. Så jeg føler, at jeg skal til at varme ovnen, have noget lurpak ud, drikke min kaffe, spise lidt. Og ja, så skal jeg ind og redigere den her video. Og så har jeg også lidt andet arbejde at kigge på. Så det er så min fredag. Og ja, jeg vil ikke snakke længere, fordi det skal ikke vare så lang tid, det her. I øvrigt, jo, inden jeg slutter. Jeg viste også de her fra Marius Hygge, min veninde. Hæklede karklude, hvor hun har lavet banderoler med mit fede skodkøkken. Altså, de er så fantastiske, og jeg viste dem jo frem over på min Instagram. Husk at følge mig på Instagram, hvis du ikke gør det, fordi altså, det skal man ligesom, ikke? Så, men der var mange, der har sagt, åh, jeg vil gerne have dem og købe dem og dit og dat. Altså Majus, hun sælger ikke sine ting. Man er heldig, hvis at hun er en, man får foræret noget af. Det gør jeg altså en gang imellem. Men Majus, hun har lovet at lave nogle flere, hvis jeg vil lave noget med noget giveaway. Men jeg har jo allerede nogle af dem her, som jeg vil som jeg gerne vil lave en lille giveaway af. Altså, jeg vil gerne lave giveaway af to styks, indtil jeg får nogle flere, så kan jeg lave nogle flere giveaways. Men så hvis I gerne vil vinde sådan nogle hæklede karklude her i bomuld, hvor der står mit fede skodkøkken på banderolen, så laver jeg gerne en giveaway. Vi kan lave det i forbindelse med, når jeg laver skodkøkken i weekenden. Det siger vi. Så hold jer klar til en giveaway med et par karklude. Gør det. Og jeg smutter nu, og hvis I har nogle børn, I gerne vil følge jer cool over for, eller et eller andet, så kan I jo lige, jeg linker til Emma Chamberlains YouTube nedenunder, og også hendes far, hvis I vil følge ham, for han er altså cute. Hvad hedder det? Så kan I jo blære jer over for jeres børn, at I altså kender Emma Chamberlain. Og hvis de ikke kender hende, så kunne det være, at de havde lyst til at kende hende, fordi hun er faktisk en rimelig sjov YouTuber. Altså, hun inspirerer selv sådan en som mig, så ja, jeg tror måske heller aldrig, altså oppe i mit hoved, at jeg blev ældre end 17, så det er nok derfor. Men nu løber jeg, så føler jeg lidt af det der kokos, halløj, det klumper lidt nede i kaffen. Jeg laver bare en almindelig kaffe nu, tror jeg. Så. Men vi ses i morgen. Have a very nice day. Ha' en dejlig dag. Hej.